Hej Martin, velkommen til. Du ved rigtig meget om endometriose og er professor på Odense Universitetshospital og er kommet i dag for at fortælle os lidt om, hvad endometriose er. Tak, Lise. Det er et vigtigt område og ret ofte uerkendt. Cirka hver 10. kvinde, der er i den frugtbare alder, får endometriose i Danmark. Så det er rigtig mange kvinder, der går og har ondt. Hvorfor man får det, Lise, det er svært at svare på. Jeg tror, en del af det skyldes vores gener, vores arvemasse, som der kommer små fejl i, blandt andet under graviditeten, altså når man ligger inde i livmoderen. Og så samtidig så bliver vi altså påført udenfra af forskellige giftstoffer, som desværre jo er ret udtalt i øjeblikket, kan vi jo høre på Magnus Heunicke. Havets minister, ja, det har du helt ret i, som ikke rigtig passer på os. De her små ændringer i genmasserne, de gør, at vores krop ikke reagerer, som den skal. Det vil sige, at den kan ikke reagere på de hormoner, vi selv danner, eller den reagerer ikke optimalt. Når det sker, ja, så kan hormonerne ikke virke, og så sker der det, at nogle gange de celler, der sidder inde i livmoderhulen, de kommer ud i bughulen. Ja, så normalt vil de ikke sætte sig fast, men det gør det hos kvinder med endometriose og bliver til endometriose implants. Det er jo ikke så godt. De kan også vokse ind i livmodervæggen og sætte sig der. Og det, der så sker, det er, at hver gang man bløder, ja, så bløder man også inde i de her små implantater. Og det gør ondt. Det er ikke kroppen vant til, og derfor reagerer kroppen med smerter. Vi ved også, at der er øget forekomst af nervefibre i de her implants. Så det gør ondt. Når det så foregår over længere tid, så kommer der en betændelsesreaktion. Og så begynder man at få ondt, også mellem menstruationerne. Og det er jo så ofte en forværring af den endometriose, man har fået. Så det er en kompliceret sygdom, og kompliceret, hvorfor man får det. Tak skal du have. Vi vil følge op med næste gang og fortælle noget om diagnosen, hvordan stiller man den, og så kommer noget om den medicinske og den kirurgiske behandling, og hvorfor det kan være svært nogle gange at blive gravid, hvis man har endometriose. Så følg med her. Tak for nu.